Nej, hvorfor? Nå. Jeg tror, hvis vi går længere væk, så følger den efter. Ja, god kat. Du er sådan en god kat. Kom. Ja, sådan en god lille kat. Faktisk stor kat. Okay, den går den vej. Må den gerne gå til andres hus? Det er ikke noget, man kan sige til den. Men må vi være her? Nej, jeg synes ikke. Jeg tror ikke, vi skal gå herpå. Men må vi stå her? Nej. Hvad laver vi så her? Skal vi kigge rundt? Der er en kæmpe sted lige der. Jeg tror, jeg skal lave noget. Jeg er ved at vælte. Jeg skal finde en perfekt en. Mamma, jeg vil gerne kigge i andres hus. Gør du det? Jeg tror ikke, de må. Jeg håber ikke, de stjæler kyllingerne. Det er en dum idé. Kom, lad os gå. Vi skal gå nu. Vil du komme? Jeg tror ikke, du vil komme. Jeg vil ikke blive herinde, til vi finder kattekyllingerne. Kan vi tjekke sådan, kan vi kigge rundt over skoven, i stedet for at følge efter hende? Nej, jeg tror ikke, det er en skov. Okay, kan vi kigge ud på marken måske? Lægger de heller ikke. Hvordan ved du det? Måske gemmer de sådan. Åbent område. Hvordan? Okay, hvad hvis de gemmer sig nu? Måske bag ved busken? Jeg skal lige gøre noget. Hey.